hedder Døssingprisen. Og tidligere i dag så fik vi at vide, at Døssingpris udtager en kop fra en organisation med fire bogstaver. Og jeg ved så ikke, om nogen af jer har gættet rundt omkring det. Og jeg har hørt nogen gætte på Koda, og det kan jeg i hvert fald fortælle, at det er det ikke. Jeg prøver at tale noget højere. Nu virker den. Det er godt, ja. Når en forfatter skriver en bog, får han nogle juridiske rettigheder, der gør, at andre mennesker ikke uden videre må for eksempel oversætte bogen til engelsk eller filmatisere den, uden først at have fået lov af forfatteren. Og hvis en komponist skriver et stykke musik, må andre ikke uden videre indspille musikken på CD eller udgive den i et nodehæfte. Man må heller ikke bringe en fotograf spillet i fjernsynet, uden at spørge fotografen eller fremstille berømte designers møbler uden tilladelse. Det juridiske regelsæt, der giver forfattere, komponister, fotografer med flere af de rettigheder, der her taler om, kaldes for ophavsret. Man skal sørge for at holde sig på måtten, når man citerer, og kun tage små ydmyge bidder, har årets modtager af Døssingprisen sagt. Så allerede der risikerer vi at være i problemer, når jeg her i min tale starter med at citere fra bogen Ophavsret for begyndere. Som bibliotekar har vi ophavsretten tæt inde på livet. Og den får større og større betydning, jo mere digital vores verden bliver. For i den digitale tidsalder er ophavsretten blevet endnu sværere at håndtere. Ophavsret og ytringsfrihed, som begge to er størrelser og værdier, vi som bibliotekarer sætter stor pris på, er i princippet hinandens modsætninger. Ytringsfrihed handler jo i sin ubegrænsede form om, at man har lov til at sige lige præcis, hvad man har lyst til. Også selvom en anden har sagt det først. Mens ophavsretten handler om, at nogen og dermed ikke andre har ret til at ytre sig. Så ophavsretten skal altså balancere. Den skal ikke kun tage hensyn til ophavsmanden og de andre rettighedshavere. Den skal også tage hensyn til brugerne. Som bibliotekarer er vi ofte bindeledet til netop brugerne. Årets modtager af Døssingprisen gør et stort stykke arbejde for at gøre bibliotekarerne bedre rustet til denne opgave. Med uddelingen af årets Døssingpris vil vi i Bibliotekarforbundet gøre noget så sjældent som at hædre en jurist for sin inddragelse af og opmærksomhed for vores stand. Modtager af Døssingprisen 2014 er Morten Rosenmeier. Rosenmeier er professor i ophavsret på Københavns Universitet. Han er samtidig formand for, og nu kommer de der fire bogstaver, UBVA. Og det betyder Akademikernes Udvalg til Beskyttelse af Videnskabeligt Arbejde. Morten Rosenmeier har siden han blev formand for UBVA gjort en enorm indsats for at få inddraget bibliotekerne og bibliotekarerne i, hvordan vi korrekt varetager de ophavsretlige spørgsmål. Det ligger som en central del af Mortens virke at få ligevægt mellem ophav, mellemled og aftager, så alle føler sig tilgodeset. Informationerne ligger lige til højrebenen på nettet, synes vi. Og det er så nemt at komme galt af sted, når man skal formidle, finde, anvende og genbruge andres frembringelser. Morten Rosenmeier har formået at etablere et aktivt ambassadørkorps af biblioteks- og universitetsfolk, som er med til at udbrede budskabet om, at ophavsret er vigtigt, men ikke spor farligt. Morten Rosenmeiers vision om at gøre bibliotekarer bedre rustet til at varetage disse spørgsmål, giver dem en viden og en fornemmelse for, hvad og hvordan man kan anvende og bøje reglerne i Danmark, har givet et løft og en bevidsthed, som betyder, at vi bedre kan servicere den danske befolkning, forskerne, virksomheder og undervisere i at navigere rundt i det blå ophav. På talrige kurser om ophavsret for bibliotekarer og biblioteksfolk har Morten Rosenmeier og UBVA opfyldt et stort behov for specialviden om emnet. Hvor et indviklet og vanskeligt juridisk emne bliver formidlet, så selv en ikke-jurist kan forstå det og faktisk få lyst til at vide mere. Vi håber, at prisen vil inspirere kolleger til aktivt at tildrage sig viden om ophavsret og til at deltage i arbejdet med at udbrede den. Vi håber samtidig, at prisen vil styrke opmærksomheden omkring det arbejde, hvor vi som bibliotekarer kan bidrage til den digitale dannelse af danskerne. Her er vi en helt naturlig partner og ressource. Kære Morten,
Tillykke med prisen, og held og lykke med dit arbejde fremover. Formand, mine damer og herrer, som almindelig lønmodtager har jeg ikke mulighed for at ligge og invitere folk ud til frokost hele tiden. Det har jeg ganske ikke råd til. Men da jeg i foråret fik at vide, at jeg var indstillet til døsenprisen, synes jeg jo nok, der var grund til at gøre undtagelse. Så jeg skyndte mig at invitere Døsenprisudvalgets fortræffelige sekretær, Bergman, ud til en dejlig frokost. Bergman indledte frokosten med at skildre Døsenprisudvalgets arbejdsform. Det fremgik, at det ledende princip for Døsenprisudvalget var at undgå forudsigelighed for en lille pris. Det var aldrig, kunne man forstå, nogensinde forekommende, at nogen på forhånd havde kunne regne ud, hvem der skulle have prisen. Og derfor var udvalget villige til at strække sig meget, meget vidt. Og undgå, at det nogensinde skulle ske. Hvis det nogensinde skulle ske, at nogen kunne regne ud på forhånd, hvem der skulle have den, ville det blive opfattet som en tålelig, smertelig ydmygelse, som ville lede til kollektivt har kiger i tanken om at give prisen til mere vigtige, helte mennesker på udvalget her. Utænkeligt er nok det ord, der bedst dækker det. Det er de mere ukendte individer, der stod i fokus. Ja vel, sagde jeg, og begyndte så småt at overveje, om hele den her frokostting overhovedet havde været nødvendig med. Jeg med en ikke så dyr på restauranten Den Gyldne Måge. Så vidt jeg kunne regne ud, ville jeg stadigvæk have over 24.800 tilbage. Så det var fint nok, men jeg var alligevel indledet tale med en serviceoplysning, nemlig at navnet er Rosenmeier. Jeg er til mange menneskers store undren professor i ophavsret ved Københavns Universitet. Som professor er formand for alt muligt fint, for ellers kan jeg simpelthen ikke holde det ud. Det fineste, jeg er formand for, er UBVA. Det står for udvalget til beskyttelse af videnskabeligt arbejde. Det er et stående udvalg under hovedorganisationen Akademikerne, det der også hedder AC. UBVA varetager de ophavsretlige interesser for AC-organisationerne og medlemmerne herunder BF. BF's medlemmer i UBVA plejer at være Jens Dam fra SDU og Pernille Drost. Nu har Pernille lige sagt, at nu er det slut. Nu går den ikke længere, siger hun. Nok er simpelthen bare nok. Hun forlader UBVA med øjeblikkelig virkning, men Jens holder ud. Jens, min ven, er du derude sted? UBVA rådgiver gratis i spørgsmål om opholdsret. Hvis man er i tvivl om noget med opholdsret, kan man bare ringe eller skrive til os, så får man svar. Vi gør også meget i almindt infoarbejde om ophavsret. Vi har tre informationshjemmesider efterhånden. UBVA.dk og underviselovligt.dk og forskerportalen.dk. Vi har både tekster og film og quizzer og sådan noget. Og hvis man er for dum til at forstå noget af det, har vi også tegnefilm. Vi har også et stort årligt symposium om ophavsret, som bliver lagt ud som web-tv på vores hjemmeside bagefter. Det er rent godt for bibliotekssektoren med de der symposer, fordi blandt andet er der foredrag både fra Jens og Pernille. Og den sidste nævnte er jo som en slags åndelig moder for jer i bibliotekssektoren, efter hvad jeg kan forstå. Er det ikke rigtigt, at Pernille Frost er jeres åndelige mor, og så er Erle Kolding Nielsen jeres åndelige mor? Altid har opfattet det. UBVA holder også kurser,
flere kurser om grundlæggende ophavsret og ophavsret for biblioteker og databaser og licenskontrakter og forskning i etik og jura og sådan noget. Nogle af kurserne bliver holdt i BF's lokaler i samarbejde med BF. Biblioteksfolkene er dem, der oftest besøger ubevægbutikken. Og det årlige symbol, som ser man ud over, hvad der forekommer at være en vidtstrakt prærie af biblioteksfolk. Og på mange af kurserne er der så mange med fra bibliotekerne, at vi anser det for en speciel og mindeværdig begivenhed, hvis der nogensinde kommer nogen, der ikke er fra biblioteket. Samtidig har vi tænkt på, om vi skulle skrive adgang forbudt for biblioteksektoren under vores ting, så andre mennesker også kunne få en chance en gang imellem. Men det har vi besluttet at undlade. For UBA elsker nemlig biblioteksfolk. Det er der tre grunde til. For det første er der ingen mere søde og dejlige mennesker end jer. Løsningsprisen her er faktisk en manifestation af det. Normalt høster man som bekendt kun utak og frækheder, når man gør noget for andre mennesker. Fjendtlige uforskammeligheder er normalt den eneste reaktion, man kan gøre sig håb om. Og ved at god gerning har man skaffet sig en fjende. Det er jo et gammelt ord, det er så sandt. Men når man gør noget for bibliotekssektoren, er det noget helt, helt andet. Man får døsenprisen, og der bliver skrevet lange, rigt illustrerede artikler om en i perspektiv. Og ved I hvad, mange gange har jeg bare lyst til sådan at kramme jer alle sammen. For det andet er der ikke nogen, der er mere tjekket end jer, eller mere ordentligt tingene. På gammel tid plejer vi at overbooke på kurserne, fordi der er altid nogen, der udbliver. Men de kurser, der henvender sig, specifikt til biblioteksektoren, er det ikke rigtigt. Der er aldrig nogen, der udbliver. Det eneste, der nogensinde er sket, var en gang, der var et biblioteksmenneske, der gik glip af en lektion, fordi hun skulle til et vigtigt møde med BF's ledelse. Det var tydeligt, det var noget vedkommende havde det meget svært med. Tænk at udblive fra noget, man har tilmeldt sig. Det går jo simpelthen ikke. Det var nødvendigt at trøste og berolige. Jeg tror ikke, det vil være forkert at sige, at vedkommende blev traumatiseret af hende, så jeg håber, det går bedre nu. For det tredje er I informationsspecialisterne og kulturformidlerne bindeledet mellem UBVA og alle de andre kunder. Hvor går en lærer hen, hvis han gerne må vide, hvor meget han må kopiere? Går han ind på UBVA's informationsportal, underviselovligt.dk? Downloader han UBVA's informationsspor om ophavsret for begyndere? Tilmelder han så UBVA's kursus om undervisning og jura? Nej, han gør ej. Han henvender sig på sit bibliotek, og så gelejder de ham videre til os. Det er sådan, det fungerer. Det er den måde, vi kommer ud over rampen på til DM og Djøf og GL og HL og IDA og dem alle sammen. Det er via BF'erne. Det er en stor glæde for mig at have kunne fortælle jer BF'er om ophavsret. Men jeg har jo gjort det alene. Alt det, jeg har haft den glæde at kunne gøre for og med biblioteksektoren, har jeg kun gjort, fordi UBVA har besluttet det. Jeg har skulle føre UBVA's beslutning om det livet, har jeg heller ikke gjort det selv. Så lad mig rette en varm tak til UBVA. En af de store ting i mit liv er at få lov at være forlagt der. Også en varm tak til mine medlæggere på bibliotekskurserne, UBVA's sekretariatschef Henrik Fausby Ahlers og min kollega lektor Glenn Petersen. I gør en helt igennem fremragende indsats. Uden jer skulle de stakkels BF'er på kurserne høre på mig i 7 timer i træk. Og det er utvivlsomt gør dem bare et tosset over. Også en varm tak til UBVA's særdeles kompetente sekretærer Kirsten Arvesen og Anja Valore, der står for alt logistikken omkring vores kurser. Uanset hvor mange forsøg Henrik og jeg gør for at bringe ud af fatningen, har jeg altid styr på alting. Alt hvad I er med til, er 110% i orden, ligesom en splinter ny Toyota Yaris. Også stor tak til UBVA's meget dygtige kommunikationskonsulent,
PhD-stipendiat Pernille Lund Andersen. Det er hende, der står for de nyhedsbreve. Vi spammer jer med. Vi kender alle tricksene og ved lige, hvad man skal sige for at få biblioteksfolk til at gå i fælden. Selvom I nok så fast besluttet på, at nu skal der ikke være flere kurser. Nu skal I ikke på flere ubevægte kurser. Eller der altid med, at I tilmelder jer lidt til. Hvis der var nogen retfærdighed til, burde jeg utvivlsomt dele de 25.000 med ubevægte og de anførte personer. Desværre har min kone allerede brugt så den anførte løsning ikke længere er realistisk. Den hensigten fra min side er fuldt udsystemet. Og stor tak til prisudvalget. Deres medlemmer, Kasper, Connie og Karen, ligger meget højt på listen over mine yndlingspersoner til sin tanker. Og stor tak til prisudvalget for trin i sekretær, som jeg håber tilgiver mig. Jeg har jo kun det sjovt, vi selv laver. Jeg synes, der er et helt igennem fremragende samarbejde mellem BF og BVA, og det er ikke mindst din skyld, Niels. Jeg er utrolig glad for de ting, vi laver sammen, og vil, så frem vi fortsat er på talefod. Jeg glæder mig til at fortsætte i mange år fremover, og tusind tak til jer i BF, fordi I er, som I er. Det må I love mig at blive ved med at være. Jeg bliver meget rørt, og så har jeg tænkt lidt over det der med, at man ikke kunne forudse, hvem der får prisen, og jeg synes faktisk, det er en god ordning. Hvem hænger af alle mulige mennesker ligger og får dødselprisen? Der er nødt til at være en anden selektion. Sådan er det. Og så kan jeg lige nævne for prisudvalget. Det vil jeg gået og tænkt lidt på. Nemlig om det måtte kunne være en løsning og give mig dødselprisen igen til næste år. Lige nu bliver jeg tilbage fra det, men tænk på fordelene. Der vil ikke være nogen, der ser den komme. Det vil være den helt store overraskelse. Vi så på det. Det er ikke noget, der skal afgøre nu. 2000.